Velkommen til Mors. Jeg er den ældste af tre brødre. Jeg hedder Anders, og jeg har Morten, den yngste. Thomas, den ældste. Og Thomas er den ældste. Thomas, den mellemste. Fik vi styr på det. Vi er nok kendt mest som Tesla-brødrene eller Taxa-brødrene. Et problem, som vi måske ikke var bekendt med før vi skiftede til elbil, som vi kunne erfare af de ældre, der var høreapparatsbrugere, at de havde en forfærdelig støj, og det blev vi bekendt med senere hen, at jamen, det havde de ikke, når de kørte elbil. Altså, jeg tror aldrig, jeg kommer til at køre diesel om mig igen. Eller, tror det behøver ikke. Det gør jeg aldrig. Det er, jeg gider ikke den larm af en dieselbil. Vi har oplevet adskillige gange, hvor kunderne ringer til centralen og bestiller en taxa og siger, at der skal komme en Tesla. Og hvor centralen så siger, at der er ingen Tesla, der er ledig, der går en halv time. Jamen, så venter vi en halv time.